velkommen til Woody's Vlog. Det her er som sagt et dobbelt afsnit. Der var Home Alone, og så kommer den her film. Og i dag, der er filmen Shrek The Musical. Jeg ved godt, I har set Shrek 1, 2, 3 og 4. Men den er musical, og den er pissefed. Så for jer, der godt kan lide musicals, så er det her vist en af de første musicals, der er sådan rigtig blevet, altså man siger, produceret. DreamWorks har været lidt ind over det. Jeg ved ikke, hvordan de har været ind over det, men den er i hvert fald pissefed. Jeg har set filmen 4 gange, og sangen er mega gode. De er virkelig, virkelig, virkelig seje. Og skuespillet er fucking godt. Scenerne er vildt godt lavet. Dog er jeg lidt skuffet over, hvordan dragen er lavet. Der er sådan tre damer, der står foran dragen hele tiden og synger og ligesom skal vise, at de er dragen. Men ellers så synes jeg, at det her er en fucking fed film. Nu glemte jeg lige at sige, at Home Alone, mange stjerner jeg får, synes den får, men jeg synes, den får 10, fordi den gør det fucking godt i alle de der fælder og sådan noget. Og jeg synes også, den her, den skal have 10, fordi det er helt klart en af de bedste musicals, som jeg nogensinde har set. Og jeg synes, så for folk, der godt kan lide musicals og bare elsker musik og sådan noget, se den her, fordi den er pissegod, og den er rigtig, rigtig sjov, ligesom Home Alone. Så se den. Selvfølgelig så ligger der både links til download og til trailers i beskrivelsen til både Home Alone og til Shrek the Musical. Nyd den. Hej. For folk, som ikke har set Shrek-filmene, så handler det om sådan en orker, der gerne vil bo alene et eller andet sted. Men i musicalen, der handler det om en dreng, der bliver sendt væk hjemmefra, da han er 7. Han skal så opleve, han skal så vokse op og bare være alene. Han bor så i den her sump, da han en dag bliver mødt af en masse, masse tegnefilmsfigurer fra andre, blandt andet Pinocchio og sådan noget, som simpelthen blev smidt ud af et eventyrland af en ond herre, eller konge, eller en dværg, eller hvad man kan kalde ham, som hedder Lord Farquaad, som gerne vil være konge, og han er godt nok prins, men han vil gerne være konge. Shrek skal så, for at få sin sum tilbage fra alle de her mennesker, som bare bliver ind og bo og flygter fra ham der, Lord Farquaad, der skal han så, for at få sin sum tilbage, der skal han befri en prinsesse, som er fanget op i et tårn og omringet af sådan en drage, der kan spyde ild og alt muligt. Og det gør han så. Og så handler filmen bare om sang og musical og hans møde med sit æsel, som så også kan tale og alt muligt andre sjove dyr. Men I kender historien, så der er ikke nogen grund til, at jeg sidder og fortæller det. Det håber jeg i hvert fald ikke. Vi ses igen. Hej.